nu af giver jeg aldrig slip. Aldrig. Sidder vi her. Det kan godt vende mig til. Var der et øjeblik, hvor du håbede på, at jeg var død? Vil du gerne have, at jeg siger til dig, at jeg elsker dig? Du er et dyr. Du skal være en del af mig. Jeg svarer igen, hvis du så mig!